Så går vi nogle luftlag ned til en sag, som er meget konkret og meget teknisk. Meget lille vil nogen mene, men var ikke meget vigtig for nogle mennesker. Vi lever i en tid, hvor koder og tal i meget høj grad erstatter navne som identifikation af personer. I Danmark har man CPR-nummeret og NemID. På Færøerne har man persontal, og så er vi også i gang med at udvikle vores egen egentlige færøske digitale signatur. Men rigtig mange færinger har, for at kunne gøre brug af de rettigheder, de har som danske statsborgere, så har de brug for de danske ordninger også. Det gælder studerende, det gælder folk, som skal købe ejendom, det gælder folk, som har danske forsikringer. Det gælder ikke mindst for syge mennesker, som tager til Danmark for at gøre brug af de tjenester, som Færøerne jo i meget stor stil køber af Rigshospitalet. Det er sådan, at hospitalets journalsystem er hægtet op på NemID og CPR-nummersystemerne. Dette er noget, jeg har brugt rigtig meget tid på, og tingene har heldigvis flyttet sig. Det er nu muligt at få et såkaldt administrativt CPR-nummer, selvom man har adresse på Færøerne, og jeg vil gerne takke for velviljen og indsatsen fra regeringens side, når det gælder det. Men man skal stadigvæk møde op fysisk i Danmark for at kunne få det afgørende NemID. Det lyder meget nemt for at bruge det ord, men det kan endda være meget besværligt for nogle mennesker, specielt ældre eller gamle mennesker, som kommer til Danmark med kræft for at få sin behandling. Jeg kender eksempler på, at det har været meget besværligt for dem. Men i 2016 kom regeringen jo efter anmodning fra Færøernes lagmand med et konkret forslag til en løsning. Det var en løsning, som ville gøre det muligt for færøske patienter at få hele sin digitale identifikation på plads, før de tog hjemmefra. Det ville betyde rigtig meget. Mit spørgsmål er, om statsministeren har kendskab til, om der er sket noget på baggrund af det udspil, som regeringen selv kom med i 2016, og hvis der ikke er sket noget, om statsministeren så ved, hvorfor der ikke er sket noget. Værsgo, statsministeren. Ja, tak for det. Man vil godt kalde det her gå ned i de lavere luftlag, men det er jo så også der, vi mennesker lever, og nogle af os lever endda i meget lave luftlag, og sådan er det. Og der er jo en barriere her. Og jeg har det udgangspunkt, regeringen har det udgangspunkt, at vi skal have så få barrierer mellem rigsfællesskabets 3 dele som overhovedet muligt. Det har vi faktisk også arbejdet struktureret og systematisk med, og det gælder også på det her område. Og derfor var min respons, da lagmanden henvendte sig tilbage i februar 2016, at det måtte vi se at få løst. Og i det lys har Social- og Indenrigsministeriet, som det hed på det tidspunkt jo i september 2016, sendt et forslag til Færøerne. Det er rigtigt, som det også bliver sagt, lige en parentes, det er jeg glad for, at man har fået det med de administrative CPR-nummer i forhold til sygdomsbehandling, men mere bredt. Og forslaget går jo på, at visse færøske kommuner bliver udleveringsenhed på Færøerne. Hvis man kunne føre den model ud i livet, så vil færinger, der har et administrativt personnummer, også kunne få udstillet dansk NemID på Færøerne. Jeg forstår, at der fortsat pågår overvejelser i det færøske landsstyre om Social- og Indenrigsministeriets forslag. For siden vi sendte forslaget, er man ikke vendt tilbage med et svar. Okay. Så der ikke været noget svar i 2 år. Det synes jeg, at er, må jeg sige, er lidt beklageligt, men det kunne tænkes. Altså, det er jo sådan, at regeringens forslag til løsning fra 2016, der var det de færøske kommuner, som skal få myndighed til at udstede de her CPR-numre og NemID. Det kan måske tænkes, at sådan en løsning, måske af politiske, ideologiske grunde, kan skabe modstand på Færøerne. Det kan også tænkes, at nogen af helt legitime grunde mener, det er problematisk, at færøske myndigheder skal forvalte et dansk system, og der er nogle problemer der. Hvad ved jeg? Men kan det så tænkes, at man i stedet sagde, CPR-nummeret og NemID, det er et dansk system, og derfor giver vi en dansk myndighed på Færøerne, nemlig Rigsombuddet, hjemmel til at udstede de her numre. Altså man giver Rigsombuddet på Færøerne de samme beføjelser på det her felt, som borgerservice har i Danmark. Værsgo. Det kunne man da godt forestille sig. Men altså det mest nærliggende praktiske i forhold til borgerkendskab og nærhed og adgang til færøske folkeregister og andet,
det var jo at lade de færøske kommuner eller nogle af dem stå for det. Så det er det, vi har foreslået. Og hvis det forslag ikke kan flyve, så må man jo sige det til os. Altså, nu siger hr. Sjúrður Skaale, at det kan jo være, at nogen synes, det er symbolsk politisk vanskeligt. Ja, det kan være. Der kan være så mange grunde, men jeg ved det ikke, fordi vi har ikke fået nogen rigtig melding tilbage. Hvis det er sådan, at man siger, det forslag er ikke håndterbart, altså lad os prøve at lægge det hos en dansk myndighed på Færøerne, så er det da også en mulighed. Altså, det vil jeg da bestemt ikke stå og udelukke. Jeg synes bare, altså sagt sådan fuldstændig, som jeg tænker det, at Færøerne henvender sig med et problem. Vi anerkender det fuldt ud. Vi siger, at vi skal løse det. Her er vores forslag. Okay. Det næste skridt må jo være, at nogen mener noget om vores forslag. Og hvis vores forslag ikke kan flyve, så må vi finde en anden løsning. Og det kunne godt tænkes, at det kunne være at lægge det hos Rigsombuddet. Værsgo, sidste spørgsmål. Ja, nu ved jeg ikke, hvilke overvejelser og hvorfor der ikke er kommet svar for det forslag, som regeringen stillede i 2016. Jeg kan ikke beklage på andres vegne. Jeg synes bare, det er sådan umiddelbart synes jeg, det er lidt uheldigt, det må jeg sige. Men nu er det sådan, at mange færinger, måske hen imod halvdelen af færinger, har boet i Danmark på et tidspunkt, og har således fået den her digitale identitet. Og det vil sige, at i hele riget er alle, som bor i Danmark, alle, som bor i Grønland, og halvdelen af dem, som bor på Færøerne, har adgang til de her systemer, uden at skulle flytte adresse, uden at skulle rejse til et andet land. Mener statsministeren, at det her er et problem, som er sådan af overordnet karakter, og vi har måske 20-30.000 borgere i det danske rige, som ikke har den samme adgang som andre, at det er et fælles problem, at et problem, vi har i fællesskab, og som skal løses i fællesskab? Ja, det mener jeg helt sikkert. Og jeg mener en barriere, og jeg mener, man skal løse det. Men det skal jo ske i et samarbejde. Altså, og vi har givet bud på det, altså som en praktisk, pragmatisk løsning med at lægge den her udleveringsopgave hos færøske kommuner. Og hvis det, altså, jeg har støder på nogle følelser, altså fordi det kan jo, skal Færøerne forvalte et dansk CPR-nummersystem, altså, jamen så lad os tale om det. Altså, jeg vil da bare gerne have det løst, men der skal to til tango. Og jeg mener, jeg er gået så langt her i dag ved at sige, at hvis man på Færøerne synes, at det her vil være bedre udlevet i praksis, hvis man placerer den her opgave på en dansk myndighed på Færøerne, så må vi tale om det. Det vil der være noget praktik omkring, det kan jeg ikke gennemskue, men det vil der være noget praktik omkring. Man skal jo krydskøre i forhold til det færøske personregister og andet. Jeg kan det ikke, men det må man jo snakke om. Tak for det.